For de fleste er det en smuk og dejlig begivenhed at blive forældre, men for omkring 11% af mødrene og 7-8% af fædrene, jamen så er der tale om, at de bliver simpelthen ramt af en fødselsdepression. Dem skal vi blive bedre til både at finde og hjælpe. Tahar Salas og Sara Fatulai, velkommen til jer to. I er sygeplejersker og er henholdsvis instruktør og producer på kortfilmen Måder, der handler om konsekvenserne ved fødselsdepressioner. Også velkommen til dig, Caroline Mathilde Høghøj. Du er mor til 2 børn, Alma og Bertram, og for 4 år siden, knap 4 år siden, der fik du din datter, og så bliver du ramt af en fødselsdepression. Ja. Hvordan kom den til udtryk? Jamen, det kom jo meget til udtryk i, at jeg ikke havde overskud, og at jeg ikke orkede simple ting som at stå op og gå i bad og spise mine måltider. Og det gjorde selvfølgelig også, at jeg ikke havde lige så meget overskud til at tage mig og min datter. Hvor meget påvirkede det så, altså måden, du håndterede din datter på? Jeg tror, jeg var meget god til at give hende fra mig, egentlig. Vi endte med at flytte hjem til min mor, hvor at, vi var i 1,5 måneds tid, hvor at der var flere hænder til at hjælpe med at tage sig af Alma. Så i virkeligheden, det du taler om, altså det der med ikke at være i stand til sådan nogle ret basale ting, altså er det en form for apati, du har oplevet, eller sådan fravær af følelser ligefrem? Ja, 100%. Jeg kunne sidde og stirre ud i luften i lang tid, og simpelthen bare ikke føle noget. I stedet for at være glad og lykkelig og super ops på at være den bedste udgave af dig selv for din datter. Ja. Tahar, du har jo via dit arbejde som sygeplejerske, blandt andet på barselsgangen, mødt en del nybagte forældre. Hvordan har de møder inspireret dig til at lave den her kortfilm? Altså, jeg har jo mødt mange forskellige mennesker igennem mit arbejde, både på barselsafdeling og på semi-intensiv afdeling. Man kan sige, at på barselsafdeling, der er de jo ofte meget glade og lykkelige, når de lige har fået et barn. Men vi taler jo også om fødselsdepression og snakker om det og sætter ord på det, selvom at de jo selvfølgelig ikke lige er der oftest, når de lige har fået et barn. En fødselsdepression er jo noget, der oftest sker over længere tid. Så det er måske ikke lige i det øjebliksbillede, når man møder dem lige der de første timer, ikke? Men kan man alligevel spotte, at her er der måske noget, der kunne udvikle sig i en forkert retning? Det kan man godt, ja. Der er jo blandt andet apatien, som du taler om, og man observerer jo også, hvordan connection er mellem mor og barn. Ja. Og noget af det, der er rigtig vigtigt som nybagte forældre, det er, at man får en eller anden form for støtte eller hjælp udefra. Det er typisk sundhedsplejersker, og i kortfilmen, der følger man den nybagte mor, Christine, som ikke rigtig kan finde sig til rette i rollen som mor. Vi skal lige se et klip, hvor netop sundhedsplejersken er på besøg. Prøv at løfte op her. Hvis du løfter lidt op i brystvorten, så har jeg nemmere ved at gribe om den. Nej. Kan du mærke? Ja, den niver lidt. Det skal ikke gøre ondt, men det ser faktisk ud, som om det er rigtig godt. Hvordan ved jeg, at han får nok? Når han slipper, så han får nok. Som han gør nu? Men han har jo slet ikke fået noget. Jo. Christine, du skal slappe af, fordi du gør det så flot. Ja, det er jo bare en vildt sårbar situation, det der, og det er jo det, I beskriver i filmen også. Sara, du er også sygeplejerske under din praktiktid. Der ved jeg, at du mødte en nybagt mor, som havde en fødselsdepression. Altså en oplevelse, der gjorde indtryk på dig. Hvordan var det? Jamen, den gjorde indtryk på mig, fordi at jeg bemærkede, at hun havde rigtig svært ved at vise, at hun havde rigtig svært ved at vise empati. Så hendes ansigtsmimik, det viste sig rigtig tydeligt der, at hun havde svært ved at have den der sådan kærlige mimik med sit barn. Og jeg kan huske, fordi at jeg var stadigvæk i starten af uddannelsen, så det var virkelig noget, der satte sig i mig. Så da Tara, hun spurgte, om jeg ville være med til at producere den her kortfilm, så var jeg ikke i tvivl om, det var rigtig vigtigt at italesætte. Og jeg er rigtig glad for, at vi har gjort det her, fordi det er blevet rigtig godt, og vi er så stolte af den, og kunne tale om det generelt, ikke? Er det noget, du også kan genkende, Caroline? Noget af det, som Sara fortæller med? 100%, ja. Jeg kan også mærke, at jeg havde svært ved det der med at skulle synge sangen for min datter, og sidde og snakke til hende, som man jo ser, at andre mødre gør til deres børn. Så selv sådan helt
såkaldt almindelige ting, som nybagt mor, ikke? Fordi alt er jo lidt overvældende. Ja. Men det havde du simpelthen, altså det kunne du ikke rigtig, altså var du selv klar over, at du var i en tilstand, hvor du ikke rigtig kunne handle? Det blev jeg klar over, ja. Hvornår? Jamen det var, da vi flyttede hjem til min mor, og min mor ligesom også så, hvordan det var, jeg havde det, og min mand også. Og det fik mig til at kontakte sundhedsplejersken, for ligesom at komme videre i systemet og få noget hjælp. I har jo også valgt at vise en form for... Nu er det en kortfilm, så det er jo ikke sådan en lang karakteropbygning, men man får alligevel fornemmelsen af i filmen, at det er det, man vel kan kalde en form for kernefamilie, der er tale om her, ikke? Ja. Og det er vel også en pointe i sig selv, at I ikke har lavet det sådan på samfundets bund, eller med alle mulige andre ydre faktorer, der kan påvirke det her. Hvad er pointen egentlig med, at det er en kernefamilie, det rammer? Altså, da det var, at jeg skulle vejlede de nye forældre i fødselsdepression, der snakkede vi meget om mødre, de isolerer sig selv og er meget alene, og snakker ikke så meget med nogen omkring det, og fædrene, de bliver væk og tager ekstra vagter på arbejde. Så det er faktisk lidt det, den er bygget op på med vores hovedkarakterer. Christine, der faktisk ikke kommer ud for en dør på noget tidspunkt, og hendes mand, der bare bliver væk og har lige fået et ekstra møde, så han ligesom først kommer senere hjem. Men er det også måden, fædre typisk håndterer deres egne fødselsdepressioner på, så? Altså at blive væk? Ja, det er i hvert fald det, man ofte ser. Ja. Lad os prøve at tale om, hvordan vi så kan komme lidt videre, udover at tale om det, og lave en kortfilm. Caroline, hvad vil du egentlig have ønsket, der blev gjort fra omverdenens side, altså som kunne have stoppet den udvikling, du var igennem? Altså, jeg føler egentlig, at vi blev fint grebet af sundhedsplejersken og min læge, og senere psykiatrien. Men jeg kunne godt have brugt noget hjælp i forhold til amning, især, for jeg tror helt sikkert også, at det har haft noget at sige i forhold til, at jeg fik det dårligere, fordi at amningen den bare ikke kørte. Men en sundhedsplejerske er vel egentlig uddannet til at netop hjælpe med amning? Ja. Så hvad var det, du ikke fik? Jeg tror ikke, at mange af de offentlige sundhedsplejersker er godt nok klædt på til at give ordentlig ammevejledning. Ja. Så altså, er I enige i, at sundhedspersoner måske endda kan sådan uddannes lidt yderligere i forhold til at se, at her kunne der måske opstå noget depression? Ja, sikkert bestemt. Hvad er det, I frygter, der vil ske, hvis vi ikke tager den her samtale eller gør opmærksom på det? Ja, men altså man kan sige, det er jo et emne, der er så sårbart. Altså, det er svært at snakke om, fordi at det er også lidt unaturligt, eller man kan føle, det er unaturligt. Og det skal vi bare snakke noget mere om, og ligesom kunne italesætte, så det ikke bliver så akavet eller tabubelagt. Ja, og så kunne undgå nogle af de konsekvenser, som kan være, kan være fatale, hvis ikke at forældrene bliver grebet i tide, ikke? Ja, det vil jeg nok sige. Det kan være fatale både for forældre og for børnene og dem omkring. Ja. Hvordan spotter man så selv, at man måske kan udvikle det her? Altså er der noget, mødre og fædre selv kan gøre tidligt, og så tage kontakt til nogen? Altså hvad skal man holde øje med? Jamen, vores hovedkarakter er jo faktisk egentlig, synes jeg, altså hun er subtil, men hun griber jo faktisk ud og fortæller både sundhedsplejersken nogle ting og sådan noget. Så jeg synes egentlig, hun gør, hvad hun skal, men vi skal jo også som samfund være bedre til at gribe om hende og tage hende seriøst, når hun kommer med de her ting, og ikke føler, at amningen går, som den skal. Måder kan i hvert fald opleves torsdag, fredag og lørdag på Odense Filmfestival i denne her uge. Tusind tak for besøget, alle tre. Og tillykke med fødselsdagen, Caroline, og tillykke til din søn Bertram, der render rundt hernede med en ny legetøjs lastbil, som han er meget glad for. Tak for besøget. Cecilie Bæk, så er det over til dig og nogle overskrifter. Værsgo.